Og vægter, klokken er slagen 9. Nu skrider dagen under, og natten vælger ud. Forlad for Jesu wunder, vor synd, o milde Gud. Bevarer dronningens hus, samt alle mand i disse land, fra fjendens vold og knus. Med dette vægterråb, med denne vægtersang, dette vægtervers, velkommen til vægterrundgang i Faaborg. Det er lørdag den 4. juli 2015. Jeg vil lyve, hvis jeg påstod, at jeg ikke var misundelig på de kortærmede herrer her til aften. Der er allerede nu, mine damer og herrer, ganske varmt ind under uniformen, og det vil kun blive værre og værre. Men heldigvis, så skal jeg også i aften, udover at fortælle om byen og synge vægtervers, ja, så får jeg også lejlighed til, måske navnlig over for herrerne, at demonstrere, hvad det vil sige at drikke øl i vægtertempo. Ja, det er noget, I kan glæde jer til, gutter. Og det er ikke noget, man sådan lige skal gå hjem og efterligne hjemme på hotelværelset eller i campingvognen. Det kræver års træning og et godt syng. Mit navn er Torben Bo Harder, og jeg har netop i år, netop denne sommer, haft fornøjelsen af at være vægter i Faaborg i 20 år. Ja. Vi startede i 1995, eller det vil sige, vægtertraditionen i Faaborg går jo længere tilbage, fordi i 1592, der ansætter man de første vægtere her i byen, og denne smukke tradition tager man så op igen i sommeren 1995, og dengang havde jeg fornøjelsen af at være den ene af 2 vægtere de første par år. Nu om dage er vi 3 vægtere, der deler sommeren imellem os, så det bliver også muligt at holde lidt sommerferie ind imellem vægterturene her. Jeg har sæsonpremiere i aften og skal gå til på onsdag. Så bliver jeg afløst af min gode kollega Claus Thorm. Men vi skal rundt i Faaborgs hyggelige gader. Jeg skal fortælle noget om de huse. Vi kommer forbi nogle af de mennesker, der har boet i dem. Og så vil der i den time, der pågår der, blive sunget det vægtervers, I lige hørte. Det, der hedder klokken 9-verset. Fordi i de gode gamle dage, der var klokken 9, indtil den slog 10. Og så skulle vægteren også skifte vægtervers. Han er da en pæn mandfolk, men borgmesteren i Røperen, han var endnu større og bredere over skuldrene. Og han glippede noget med øjnene, da han så den fynske vægter. Så sagde han de udødelige ord: "You are too fast for me, my friend." Og det skal jeg give et lille eksempel på her, så den unge dame kan komme ind og passe sit job. Jeg skal vise jer, hvordan det vil sige at drikke øl i, eller hvad det vil sige at drikke øl i vægtertempo. I får lov til at tælle ned 3, 2, 1 på festlig vis. Når vi når 1, så sætter jeg glasset for munden og drikker det i vægtertempo. Man er velkommen til at tage tid på armbåndsuret, og man må også gerne tage et billede, hvis man kan nå det. Men kære venner, værsgo at sætte i gang. 3, 2, 1, så vil der blive drukket øl i vægtertempo. Værsgo. 3, 2, 1. Ja, det gik faktisk der til deres hjerter. De synes, at den ikke kan stå et mere passende sted end netop her på torvet i Faaborg. Men jeg har jo lagt mærke til, at der er kommet en flot ung mand ud med et lille glas øl, og det vil sige, at der for anden gang i aften skal drikkes øl i vægtertempo. Så skal du have, min ven. Det var også godt, du kom, fordi jeg hørte godt, da vi stod over ved resten for lidt siden, at jeg drak øl derovre, at der var en herre, der viskede til sin kone: "Det kan han ikke gøre en gang til, det er en lille blærerøv." Men det kan jeg jo altså godt, og jeg skal for anden gang og sidste gang i aften demonstrere for jer, hvad det vil sige at drikke øl i vægtertempo. Og der vil være mange, der tænker, at han har sgu nok taget jobbet på grund af den fornuftige alkoholpolitik. Og det er da kun den halve sandhed, fordi det er på alle måder Danmarks bedste sommerjob, fordi man møder så mange dejlige mennesker, og så også kan fortælle noget og dele den viden, man har om Faaborg by nu igennem 20 sæsoner. Men der skal i aften igen altså her drikkes øl i vægtertempo. Vi prøver at se, om vi ikke kan stramme den lidt, gøre det lidt hurtigere. Det burde kunne lade sig gøre.
Jeg er kun blevet slået en eneste gang i øldrikning, så vidt jeg husker. Og det var en irsk musiker, som var færdig med sit glas, da jeg var halvt igennem mit. Men det sker ikke igen. Nu vil jeg gerne igen i aften her drikke øl i vægt og tempo, så I får lov, kære venner, at tælle ned igen. 3, 2, 1. Og så sætter jeg glasset for munden og drikker øllet. Værsgo og sæt i gang. 3, 2, 1.